Hej, Stenbuk! Så blev det april måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, at jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning. Og for, for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Så skal du kontakte mig, så finder vi ud af det. Den her læsning, den er til stenbuk, sol, måne og ascendant. Og oh, som jeg plejer at sige, Øh, altid gå ind og se din øh, måne månedersendan altså video, fordi nogle måneder vil de altså resonere mere til dig end øh, de to tegn gør. Når det så er sagt, så synes jeg bare, at vi skal se at komme i gang, fordi der sker rigtig meget for, øh, for stenbukken i den her måned. Det handler rigtig meget om øh, at have, øh, have tillid. Øh, det handler rigtig meget om at, øh, at have tålmodighed. Og, øh, og, og vente på det som, øh, som kommer for der kommer noget nyt der er noget nyt under opsejlingen øh, når vi taler om øh, om stave du har både fået to stave og tre stave og øh, og stave handler om at, at være grounded det handler om jordforbindelse og det handler om og at, øh, øh, at kunne mærke sig selv og, øh, og, der, og du står ligesom i en i en position hvor der skal ske noget nyt øh, er du klar til det her nye? Hvis ikke du føler dig klar, så skal du altså øh, så skal du gøre dig selv den tjeneste og forberede dig på at, øh, at, at der er noget nyt under opsejling. Øh, når vi når vi taler om to år, to år handler om et valg, og det handler altså om et valg om at tage en beslutning om at der skal ske noget nyt, et retningsskifte, et, øh, et, øh, en beslutning om jamen altså Øhm, nu, øh, jeg har bare brug for, at der sker noget, så nu gør jeg bare noget. Altså, det her med øh, nogle gange at, at famle i blinde øh, er nogle gange det bedste man kan man kan gøre i stedet for at stå stille og passiv. Øhm, og det er og det er det du vil. Altså, øhm, jeg føler også at, at du søger vejledning og råd ud til altså øh, venner, familie, øh, kollegaer, øh, altså mennesker i din omgangskreds søger du hjælp og vejledning hos i den her proces. Altså her i april måned øh, for at være sikker på, tager du nu det rigtige valg? Er du nu på vej det rigtige sted hen? Du er også en, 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 et sted i dit liv, hvor øh, hvad hedder det, hvor det her med at, at trække stikket og, og, og lytte til hvad, dit, øh, hvad din krop siger, bliver øh, bliver noget der fylder mere og mere. Øhm, ikke, altså, det, det er ikke du er ikke så øh, øh, det lyder forkert at sige, at, at du ikke kommer ud, fordi det gør du. Du er stadigvæk social, og du kommer også ud blandt andre mennesker, men du, du er bare blevet bedre til ligesom at sige, har jeg lyst til at gå til tante Odas øh, 80-års fødselsdag, øh, eller er det bedre, at jeg bliver hjemme? Øh, har, jeg, øh, har jeg lyst til at øh, tage til det her arrangement øh, med arbejdet, eller er det bedre, at jeg bliver hjemme? Øh, Ja, jeg, jeg, jeg tror du har øh, fanget budskabet. Øh, men i det hele taget det her mærke efter. Hvad er det lige, der sker inde i mig, for at, øh, at du kan træffe den rigtige beslutning? Det er i det hele taget, nu har jeg lavet... Øh, øh, jeg tror, det er det femte tegn ud af de tolv, som jeg er i gang med at lave. Og, øh, og alle har haft det som tema, det her med. Og, øh, øh, og få slappet af og øh, og mærket efter hvad øh, hvad retning er jeg egentlig på og er jeg det rigtige sted her i øh, i livet. Øhm, du øh, du formår altså at have mange bolde i luften til altså netop fordi øh, Netop fordi du er så god til også at trække stikket og sige, nu har jeg lige brug for at være alene. Altså, nu om, om det er 10 minutter, eller om det er en dag, du river ud af kalenderen til, ja, til dig selv, så, øh, så formår du, altså øh, at holde overblikket, øh, trods, der er rigtig mange bolde i luften her i april måned. Både, både arbejdsmæssigt, øh, men øh, også virkelig i forhold til. Øh, til dig selv og, øh, og, din, og din familie. Men, men der er altså. Der, der, du venter altså på noget. Øhm, og jeg, umiddelbart, som jeg ser det, så kommer det først i midten af april, hvis ikke det først kommer i slutningen af april. En, øh, altså for nogen vil det være et, vil det være et budskab, øh, og for, øh, for andre er det en. er det en decideret meddelelse, altså en, øh, en besked. En, en besked om. Øh, jeg ser bare et stykke papir, hvor der ligesom står en hel masse skrift, altså. Øh, en, det er i hvert fald en afgørelse. Øh, der er også noget omkring noget research, så øh, inden du siger, siger ja tak til eventuelt øh, nyt arbejde, eller øh, melder ud til, øh, til din chef, at du gerne vil tage flere arbejdsopgaver eller at du til veninden siger ja til at hjælpe med et eller andet projekt, så der er altså noget research, der skal ordnes, der er noget, øh, du skal altså lidt, øh, du er du nødt til at, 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 at undersøge tingene til til fulde øh, inden du går all in, fordi der, er, øh, jeg jeg fornemmer at der godt kan være nogle snupholder, øh, altså øh, noget ikke at der er nogen, der vil snyde dig, men, øh, men noget du havde overset, som, øh, øh, som, ikke, er, som ikke er så rart. Øh, så det skal du altså lige være. Øh, det skal du altså være opmærksom på. Lav dit research. Øh, hvad hedder det? Hvis du bliver, bliver tilbudt. Øh, ny stilling, øh, nye arbejdsopgaver. Jeg ser det primært omhandler finanserne, så om det, er, ja, om det er kursus, om det er videreuddannelse, om det er arbejde, om det øh, er, hvad hedder det, øh, bolig, boligforhold, øh, hvad hedder det, ny bolig, øh, boligkøb, øh, hvad hedder det, leje af bolig, så tjek lige de der kontrakter efter en, en ekstra gang, og måske lige gå ind og undersøge, øh, hvad, hvad der står inde på Skats hjemmeside om, omkring boligforeninger. Men jeg, for jeg ser bare, at der, der, det kunne godt være, at, at det ændrer din, din mening omkring det køb, du er i gang med. Øh, det var meget specifikt, men sådan er det jo <laughs> nogle gange. Øh, der er også meget i forhold til det her med, at øh, enten er det dit selvbillede, der har ændret sig, til det bedre eller til det værre. Det, det kan gå vice versa, altså det kan gå begge veje. Men, men øh, øh, der sker altså en proces, øh, og for nogen handler det om, at at, øh, at spejlbilledet er blevet, er blevet forringet. Øh, det, er blevet, altså, det, det, det skaber nogle konflikter inde i dig, og derfor bliver du nødt til at, øh, at tage en beslutning om et, øh, et, et skifte, Øhm, og for andre handler det om, at du simpelthen har fået det bedre med dig selv. Jeg ser det, jeg ser det altså gå begge veje. Og så er der altså noget omkring, øhm, noget omkring det her med, med afslutninger og, øh, og nye begyndelser. Og den nye begyndelse omhandler rigtig meget om det her med at, at stå ved dig selv, og, øh, og det menneske, du er, der hvor du er lige nu. Øhm, det her med at være være grounded og jordnær og og, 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 og føle at du er i balance med dig selv øhm, så der er altså der er altså et skift i, i i energierne hvor jeg hvor jeg egentlig fornemmer at du at du kommer fra lidt tunge energier hvor det, hvor det virkelig letter og jo længere vi kommer hen mod næste måned øh, jo mere let bliver du men der er altså der er altså nye begyndelser, og magikeren kommer jo og hjælper dig med at skabe lidt magi over situationen. Så, så der, hvor der virkelig er kaos, og der, hvor, hvor, hvor der virkelig er ubalance, der hjælper han dig altså med at gribe alle de her, de her bolde. Men du, du er nødt til at have tålmodighed. Du er nødt til at have tålmodighed i den her proces. Tålmodighed over for dig selv. Øh, fordi du. Øh, hvad hedder det? Øh, Altså, jeg plejer at sige, at Rom blev ikke bygget på en dag. Og, og hele den her proces, som du gennemgår, øhm, du længte sådan efter noget mål, i mål. Men, men, men det, tager bare, det tager bare lidt tid. Så husk at give dig selv den tid, du har brug for. Øhm, så har jeg trukket nogle, nogle englekort til dig. Og du har fået øh, kærligheden vinder. Det har du faktisk fået. To kort, der siger fuldstændig det samme i samme øh, kort oplæg, så har du fået, lad dig ikke begrænse af dine tanker, så igen det her med, tænk store tanker om dig selv, øh, udvid vid din horisont og tænk positivt, sæt dig selv op på den her pedestal og fortæl dig selv, hvor fantastisk du er, fordi du skal nok nå i mål, du er på rette vej, fortsæt så igen universet booster dig altså i den grad til at tro på dig selv. Du er på rette vej. Tingene tager bare lidt længere tid, og når vi har tre stave, så så er vi sat i venteposition, og du er sat i venteposition lige nu, men du er sat i venteposition på noget positivt. Så hvad hedder det, så i stedet for at træde vande, så gør noget konstruktivt, gør noget der booster dig, gør noget der er godt for dig. Øh, drøm og lad sjælen rejse, vis tillid. Så igen det her med lyt til dine drømme. Dine drømme er aktive øh, og, øh, og meget kraftige i de her, øh, her dage, særligt i april måned. Øh, eventuelt skriv dem ned, øh, indtal dem på dit så du kan huske dem. Og så kan du kontakte mig, hvis du har brug for at, øh, at få tydet dem. Øhm, og så igen det her med at vise tillid, stol på dig selv og den proces, som du øh, du befinder dig i. Jeg vil, lige, øh, jeg vil lige trække et kort, som du kan styrke dig på her i april måned. Et, øh, en, en lille krystal. Øhm, og hvad har vi til stenbukken? Der fløj et kort ud. Du har flået en fluorit. naturlig skønhed og autenticitet. Vær dig selv. Som universet har skabt dig naturlig, attraktiv og elskværdig, indeni og udenpå. Apropos det her med spejlbilledet, øh, så elsk dig selv. Du fortjener det. Du fortjener alt det bedste her på denne jord. Det var, hvad jeg havde til dig. Tak, fordi du så med. Uh, smid en besked, hvis du ønsker at få en læsning, og ellers så ses vi igen i maj måned til endnu en læsning. Ha' det godt. Hej hej.